Klokken 4 om morgenen den 9. april 1940 bliver Danmark invaderet og få timer efter overtaget og besat af Nazi-Tyskland. Danske nationalister ser det som den største ydmygelse i moderne tid. Modstandskampen bestod de første 2 år blot af smålig modstandskamp, såsom klipning af tyske kommunikationslinjer og printning af illegale blade. Først i 1942 begyndte en mere seriøs modstand fra dansk side, med grupperinger af danske modstandsgrupper. Den første rigtige, eller nærmere officielle modstandsgruppe bestod af en gruppe unge gymnasieelever, som opkaldte sig efter den engelske premierminister Winston Churchill. Den 26. i 8. 1940 vælger Jens Bue Pedersen, Knud Pedersen og Mogens Michael Thomsen at stifte Churchill-gruppen og påbegynder de første aktioner mod den tyske værnemagt i Danmark, med hjælp fra RAF-gruppen i Odense. Gruppen bestod i alt af 10 modige unge mænd. 7 af dem var mellem 14 og 17 år og gik på Aalborg Kvadratskole, mens de resterende 3 unge mænd var mellem 20 og 26. Drengene valgte ikke at slå tyskere ihjel, da det medfører dødsstraf fra tysk side, og valgte kun at begå hærværk mod den tyske overmagt, såsom illegale breve og senere sprængning af tyske forsyningstoge op igennem Jylland. Men deres modstandskamp stopper brat, da de bliver fanget og skulle alt efter alder og forbrydelser dømmes til fængselsstraf og ikke dødsstraf. 7 af dem er stadigvæk i live og bor i Region Nordjylland. Efterkrigslitteratur. Denne del af litteraturhistorien ligger så typisk til 2. verdenskrig, da det er den mest kendte krig, og litteraturen fra dengang er også den mest kendte og interessante. Denne del af litteraturen handler om tiden under krigen. Grund til, at forfatterne først udgav deres værker så lang tid efter, skyldes den førhen manglende frihed til at ytre sig. De var bange for at udgive sådanne værker under krigen. Deres digte og romaner handler for det meste om, hvordan samfundet så ud under krigsperioden, eller hvordan en gruppe mennesker gennemlever tiden under krig og krise. I dette tilfælde De nøgne træer, en modstandsgruppe under besættelsen. Heretikergruppen er en del af efterkrigslitteraturen, som fandt sted imellem 1948 og 1953. Heretica startede som tidsskrift i 1948, da Paul Lacour offentliggjorde nogle litterære fragmenter af en dagbog. Stoffet, som Paul Lacour offentliggjorde, kom fra digteren Ole Wivel, som skrev det i 1921. Heretica var inspireret af T.S. Eliots engelske kvartaltidsskrift The Criterion, som handlede om mellemkrigstidens kulturkriser. Tage Skov Hansen udgav i 1957 De nøgne træer som sin første roman. Tage Skov er med denne bog en del af Heretica-gruppen og efterkrigstidslitteraturen. Afsluttende historie og dansk fagligt. Forfatteren af romanen De nøgne træer, Tage Skov Hansen, var på alder og gik på gymnasiet på samme tid som de yngste i Churchill-gruppen. Han er i dag 90 år gammel. Romanens karakterer kan sammenlignes med medlemmerne fra Churchill-gruppen. Tage Skov Hansen gengiver sig selv som i hovedkarakteren i De nøgne træer, Holger Mikkelsen, da han selv var frihedskæmper og sabotør dengang under besættelsen. Christian er den ældste i gruppen, og samtidig er han lederen, og resten af gruppen er meget glade for ham, da han er en fantastisk organisator. Derfor er det også sjældent, at deres sabotage slår fejl. Selv Holger, der ellers ikke kan lide nogen bestemmer over ham, har accepteret hans tydelige overlegenhed på dette område. Som han selv tænker, hans lederegenskaber havde vi lært at respektere længe før vi kom i gang med sabotagen. Og de var trådt endnu tydeligere frem, nu hvor aktionerne gik slag i slag. Side 108. Han var ikke særlig stærk, men modig. Han kompenserer hans fysiske svagheder ved brug af hans kloge hjerne. Holger er en meget kynisk person. Han gider ikke høre på, hvad andre har at sige. Han er kold over for, hvad andre har af problemer, som det han tænker, da Kjeld kommer til ham og spørger, om han gider at høre på ham. Hvis jeg altså gider, som han levnede mig en mulighed for at slippe. Side 100
17. Holger elsker magt. Han elsker at have kontrol over andre. Det føler han, at han får ved at pige andre. Her hvor Holger og Gerda snakker om Kjelds bekendelse om hans digteri, siger Gerda, det afgørende er, at du vil herske, og du er stærk nok til at sætte din vilje igennem, hvis det passer dig. Side 106. Kjeld er den lille, forvirrede medløber, der har svært ved at tage sine egne beslutninger. Han har altid holdt sig tæt op ad den karakterstærke Holger. Han har altid regnet med, at Holger har beskyttet ham mod alle de store, fordi han ikke selv har kunnet holde sin mund over for dem. Efter et besøg på en kro, hvor han hører en digter forføre en hel krostue, er hans eneste ønske at blive digter. Han prøver ihærdigt at ændre sig. Han vil ikke mere følge efter Holger igennem alt. Derfor bliver han heller ikke medlem af sabotagegruppen. Han vil hellere realisere sig selv, og derigennem skaffe fred i verden, i stedet for krig og katastrofer. Problemet er bare, at der altså er krig på dette tidspunkt, så er der ikke mere tid at forebygge det. Det her siger han i en samtale med Holger. Opbygge det indre beredskab og dermed forebygge katastroferne. Side 40. Når man ser på sabotagegrupperne fra de nøgne træer og Churchill-gruppen, kan man sagtens drage paralleller og sammenligne de to grupper. Fyrene fra Churchill-gruppen er godt nok yngre end dem fra de nøgne træer. Trods det opererer de inden for samme sabotage, såsom udgivelse af illegale blade og jernbanesabotage. En anden forskel mellem de to sabotagegrupper er, at gruppen fra de nøgne træer kommer til at dræbe 2 tyskere, mens medlemmerne fra Churchill-gruppen ikke, efter alt at vide, så nogen ihjel. Gruppen fra de nøgne træer havde heller ikke hensigt med at dræbe for deres sabotage. De gjorde det af ren selvforsvar. I de nøgne træer er der så et irrelevant trekantsdrama i forhold til i Churchill-gruppen. Denne del af litteraturhistorien kaldes efterkrigslitteratur, da forfatternes afslutninger skriver historier om krigene. Romanen er for eksempel en del af efterkrigslitteraturen.